lige kom ind til New York, ind til Manhattan på busterminalen. Og Maja, der går lige bag i, hun skal altså i kulturchok, for hun har aldrig set højhuse. Hun tror, hun har set højhuse. Jeg har været i Carlsberg byen. Det er jo helt fantastisk. Ja, der er også højhuse. Det er Vesterbros svar på Manhattan. Så vi skal se. En åben mund, der ikke er til at lukke. Det er ikke store hus, vi har her. Det er et kæmpe hus. Vi fik en. Fik vi en? Ja, vi gør. Kender du Carlos? Det gør du ikke. Hallo. Hvorfor er det ham, der laver alle de lækre kager? Ikke? Og der var Maja. Maja, du kom på Times Square. Jeg er på Times Square. Der kommer resten af familien. Så er vi i Central Park, og her kan man købe en hest. Vi skal lige prøve at vise. Kæft, den ser træt ud, den hest, mand. Nikolaj, din mor og din moster. The Twin Sisters har sat sig midt på en klippe. Er det Bornholm? Klippeøen? Ja. Er I godt klar, at I ikke må sidde her, ikke? Det må I ikke med mig. Jeg gør det alligevel. Ja, det gør hun. Om lidt så ligger hun, i håndjern. Jamen, jeg gør alt, hvad jeg ikke må. Nå, jeg tror, så jeg godt kunne lige ligge i håndjern. Det var så Majas første dag i New York, og hun er fuldstændig rundt til os. Vink til kameraet. Og har ondt i fødderne. Hun har ondt i fødderne, og vi er faktisk ikke engang gået så langt. Men alligevel så... hvad siger du, Karen? Hvad med hvad? Med Majas første tur. Jeg tror, det er gået godt. Hun er træt. Hun er meget træt, så vi skal hjem og putte Maja, og så tager vi tilbage igen. Roger over, Roger Glover. Jeg glemte sgu lige at fortælle jer en vigtig lille detalje med New York. I 2021, der blev marihuanaen frigivet, så nu står folk simpelthen og ryger på alle gadehjørner, og i hvert fald i løbet af sådan en time, så indånder man i hvert fald nogle ordentlige bønner. Der er vitaminer i luften. Så når vi kommer hjem, så skal vi nemlig på afvænding, ja. Det er derfor, at vi alle pjatter og går og griner, fordi vi er lidt småskæve, når vi render rundt herovre i New York. Nikolaj, han bliver jo ikke småskæve, han falder jo i grøde som lille. Og så er det gratis. Ja, det er gratis. Ja, det er gratis. Det er gratis weed. Så... vi er to glade danskere. Ja. De er simpelthen knokle skæve hele rosset i, i New York. Og når Nikolaj, han er bare pissur. Hun er også skæve. Believe it or not, we are back. Nu er vi taget ind til New York igen, og som du kan se, så har jeg fået min egen skumfidus med. En lyserød skumfidus. Prøv lige at tjekke, hvem de ligner. Mysteriet er løst. Ah!
fordi der er orkan i Florida, der er trukket op over New York. Altså det dårlige blæse af regnvejr, ikke orkan. Så nu skal vi se, om vi flyver væk. Men lad os se, hvor vi havner hen i dag. Så er vi på vej ned for at se Hudson River. Det er der, hvor de nødlandede med et fly på et tidspunkt. Og der ligger også et kæmpe hangarskib tilbage fra Koreakrigen. Så det skal vi lige ned og kigge på. Check it out. Hudson River med New Jersey i baggrunden. Det er der, hvor vi bor. Man tager bussen ind, og det fungerer meget godt. Yeah. Det er et hangarskib. Det var sidst aktiv i et eller andet 1900, whatever, under Koreakrigen. Og jamen, nu ligger det her på Hudson Bay, vil jeg sige. Nu ligger det her ved Hudson River, og man kan gå ombord. Det koster et eller andet latterligt beløb, sikkert. Men vi kan lige gå over og kigge. Der er både kampfly og helikopter og alt muligt, de brugte dengang. Okay, så skal vi op på High Lane. Det er sådan et tidligere jernbanestykke, man har lavet om til sådan en rute, hvor man kan spacere hen over New York og kigge ned på de forskellige gader. Og så har man udsmykket det med masse grønne områder og seværdigheder og små boder og sådan noget. Jeg ved ikke, hvor meget der er i dag, for det pisser ned. Men I kommer sgu lige med en tur op på The High Lane. High Lane er gamle jernbaneskinner, hvor togene kørte hen over byen. Ligesom de gør i Chicago, for eksempel. Og dem så lavet op til sådan en walkabout eller andet, hvor man kan spacere igennem byen oven på byen. Prøv at kigge. Hold kæft, hvor jeg har fotograferet det her hus mange gange. Prøv en gang at kigge. Det er sikkert skide billigt i husleje. Jeg ved sgu ikke, om det skal ligne en skypumpe eller et eller andet. Jeg tror det. Så kan man være nærheden af en skypumpe, men uden man bliver blæst væk. Så bare håb skiverne, de sidder fast på. Boing, boing, boing. Lige nu, der står vi i læ, fordi det pisser ned. A rainy day in New York. Hvad siger skumpidus 1? Svampebob lige nu. Du siger ikke så meget. Så har vi søgt inden på os i sådan en lille svensk kaffebar. Vi var her faktisk også for nogle år siden, hvor vi lige får noget kaffe og nogle svenske kanelstængler med alt muligt. Prøv lige at tjekke ud der. Så kommer vi til dagens højdepunkt, hvor fru Hansen skal i Michaels, som er Scrapper Mega for Scrapper. Jeg spurgte jo efter toilet, men der er ikke toiletter mere i Michaels. Det er kun for personalet. Og så kom vi med et forslag, at vi kunne blive ansat som security cirka en time. Så kunne vi låne deres lokum. Men det grinte han kun af. Han havde kun hån til overs for os.
Så er vi kommet til Brooklyn Bridge, det her, hvor de har lavet alle de der berømte gangsterfilm og sådan noget. Meget ikonisk filmscene. Once Upon a Time in America og Godfather og alt muligt. Prøv en gang at kigge med, så kan I bare se. Mange berømte film har en sekvens hernede fra. Et drømmeskud for en instruktør. Måske skulle jeg bruge det til min næste film, jeg ved det sgu ikke. Så har vi lige fundet en mand, der går oven på Brooklyn Bridge, oven på stålvejerne. Prøv at kigge. Man skal sige, at man ikke lider af højdeskræk, når man har sådan en job der. Men det tror jeg heller ikke, han har. Hvis han har, så er det svært med bare ærgerligt. Så er vores dag i New York overstået. Vi er på vej ned til bussen, der er blevet kampshoppet. Eller vi har i hvert fald godt nok været inde i nogle butikker og kigge. Er det ikke rigtigt, Karen? Vi har fået købt nye sko til Karen. Og vi har fået købt sko til andre familiemedlemmer. Så nu er det tilbage til hotellet. Vi skal op på anden sal og have bussen. Fordi det er det eneste sted, man kan få plads til dem. De kan ikke holde på vejene, så spærrer det hele lortet. Så yes, Roger over, Roger Glover.